Ja, sådan der. Jeg gider ikke have alle mulige figurer, der render rundt i mit hoved, når jeg skal sende live. Og vi er live. Vi har Lisa. Hej. Vi er også på vores YouTube-kanal, hvor der er bredere billedet grundet computeren, vi har med. Bum. Vi har simpelthen taget computeren med, så vi kan sende på YouTube-kanalen samtidig. Så hop derover, eller også så må I jo tage den, som den er her på telefonen. Grunden til, at jeg har inviteret dejlige Lisa med, som i øvrigt på gadeplan bliver kaldt Lille Fjer. Vi alle sammen burde have et indianernavn. Lille Fjer er et smukt navn. Det er det faktisk. Det er, vi har rigtig mange issues i forhold til, hvordan man behandler det grønlandske folk i Danmark. Og i forhold til, hvor man bor og hvilke hjælp der er. Som I ved tidligere i dag, der har jeg fået en besked af Melissa. Også en ung grønlandsk kvinde på 32 år, som desværre valgte at tage sit eget liv i nat. I går eftermiddag. Går eftermiddag, simpelthen. Og hendes far har fået besked via en ven, som har fortalt det til en ven. Fordi personalet ikke har formået at gøre det. Det er faktisk det, jeg gerne vil ud med. Det er det, vi skal tale om. Ja. Og det er fornuftigt, for det er ikke i orden. Det er bare ikke godt nok. Jeg skal lige have vendt det her kamera. Og så kan John nemlig filme sådan her. Grønlænderne er vores amerikanske indianer, skulle jeg til at sige. Hun der røv. Jeg skal lige have vendt kameraet. Sådan der. Ja. Er den der nu? Eller? Ja, den er sgu da så. Hej folkens, og godt I zoomer ind på TV.dk. Altså, det er Johnson. Grønlænderne bliver behandlet som lort. Grønlænder har nøjagtigt samme rettigheder som danskere. De har endda de samme farver i deres fucking flag. Men de danske socialrådgivere, psykologer og pisser lort. Jamen, de kører bare stilen, ligesom amerikanerne gør overfor indianerne. De bliver behandlet som lort. Men de har samme rettigheder, men der er ingen, der fortæller vores grønlandske broderfolk, vil jeg kalde det, eller søsterfolk. Der er ingen, der fortæller dem reglerne. Nej, og det tænker vi op nu. Og det er fucking ikke i orden. Og så skal jeg lige have vendt kameraet igen, så han kan holde den her telefon. Og nu er jeg kameramachef. Yes. Det kan vi godt lide. Så holder jeg min kæft. Eller, jeg prøver alt det, jeg kan. Lisa. Ja. Må jeg få den der med over, så kan jeg få jer begge to. Ja, når der er sådan to smukke kvinder, og den ene er min kone, så bliver jeg nødt til at have dem begge to på skærmen, jo ikke? Jeg har også linket med MTA og Tuhai. Jeg synes, vi skal tale om de her problematikker, vi har her. Fordi der er rigtig mange. Og jeg vil da lige så lægge ud med det her, fordi det er faktisk, det er jo grønlænderne, der oplever det her. Vi som danskere, vi ytrer os rigeligt om, hvad vi oplever. Men der er bare ikke rigtig nogen, der taler grønlændernes sag på den måde, som jeg mener, de har fortjent at blive støttet og opbakket. Så ordet er dit, Lisa. Ja, jeg har skrevet nogle ting ned. Jeg rykker lige til mig på her, for lige at mere med lyden og sådan noget. Ja. Og hvis I nu er rigtig søde derude, ikke også? Hun har faktisk noget på hjertet, og jeg vil da sige, at hun har holdt sig ædru i 19 dage, ved du hvad? Hun skal bare have så meget big up, i hvert fald fra min side af. Det er så stor stil. Lyt til hende, fordi at, jeg ved godt, man ikke gider at tage fulde mennesker seriøst, men hun er faktisk ædru og har noget på hjertet. Så, og I husker at dele. Her kommer Lisa. Jeg vil gerne sende en besked til de forskellige herberger og til borgerne. Det kan ikke være... højt. Det kan ikke passe, at der ikke er nogen ordentlig hjælp. Det kan godt være, at vi også selv skal sige og tale med nogen om det, hvis vi ikke har det særlig godt. Men sådan er vi jo så forskellige. Nogle er mere åbne end andre. Men man kan sgu se på en person, der ikke har det godt, og ikke trives der, hvor hun befinder sig. Det skal man sgu ikke have en universitetsuddannelse for at se. Det jeg gerne vil ud med, er, at jeg synes, at herbergen, der får borgerne ind for at bo i længere tid, skal få kontakt til de pårørende, hvis der skulle ske noget. Altså, at de har noget papir på, at personen ikke er helt alene i hele verden.
Nogle bliver bisat, kremeret eller begravet uden nogen form for nær familie, fordi de ikke har haft kontakt til de afdøde familie. Ja. Ja, eller juhu, pædagoger, frivillige og andre, prøv at komme i vores fodspor. Vil I dumpes på det? Altså det ja. Det der er hele issueet her, og som gør rigtig ondt, det er, at det er ikke alle mennesker i Danmark, og slet ikke i Grønland, der har råd til at begrave familiemedlemmer. Og så ved vi godt, hvordan rouletten kører. Og det er sådan, at hvis der dør grønlændere i Danmark, og de har boet på et herberg, så er det ikke nødvendigvis, at familien får oplyst, at personen er gået bort, fordi der ikke er nogen kontaktpapir på, at ja. Der er familie i Grønland. Mm. Og er der ikke nogen andre, der tager over og er, hvad skal man sige, den ansvarlige for den afdøde, så bliver de kremeret og sendt i de ukendtes grav. Og vi har fået oplyst, at der er faktisk rigtig, rigtig mange grønlændere, der har mistet familiemedlemmer, men som først har fået det at vide bagefter, altså efter kremeringen og efter bisættelsen og efter de er blevet sendt i de ukendtes grav. Altså for mig, der er det her overgreb på mennesker, og altså det, jeg kan slet ikke tåle det her. Det er der skal ydes nogle andre indsatser over for grønlænderne lige nu og her. Det nytter ikke noget, at vi bare kremerer folk og smider dem i de ukendtes grav, uden med hensyntagene til, har de overhovedet børn og familie oppe i Grønland? Ved deres familie i Grønland, om deres, altså, at den afdøde er afdød overhovedet? Nej, det ved de først bagefter. Det er jo katastrofalt, det her. Og nu blander MCT sig lige her. Der vil jeg da godt sige, at når man mister et familiemedlem her i Danmark, så burde det fucking fandme, og nu banner jeg, fucking, hvis I siger, der ikke kan tåle at banne. Så burde det være sådan, at staten går ind og giver dem en returrejse, så de kan komme op og sige farvel med maner til deres pårørende. Det andet er under alt kritik, men man foretrækker at bruge pengene på at smide panser, som egentlig er skidelig glade med has, ind på Christiania. Man misbruger vores penge til kampfly. Man misbruger penge hele tiden. Jeg bor på herberg sammen med min dejlige kone. Yes, det gør jeg. De betaler 40.000 minimum om måneden for at have os der. Det kunne gøres bedre. Vi kan sagtens bo billigere. Og så var der lige pludselig overskud. Så når alle de der smarte politikere siger, jamen hvor skal pengene komme fra? Jamen der er masser af steder at tage af. Hold nu op. Det var bare en tilsidebemærkning. Ja. Altså der, hvor jeg tænker, der virkelig kræver nogle indsatser, det er til dels, at når man indskriver folk på diverse herberger og varmestuer og hvad der ellers er, der tager pengene for vores allesammens kasse, så mener jeg, at der burde være nogle kontaktoplysninger til pårørende, eller at man sætter en telefonkæde i gang, eller et eller andet. Det her, det er absurd. Det er så absurd, at en ung kvinde på 32 år kan hænge sig selv på et herberg. Og at der faktisk er, der er tre, der får det at vide, eller... Der er tre, der får det at vide, før familien ved det her. Ja. Det vil sige, der render tre mennesker rundt med en viden, som familien ikke engang aner er hent. Altså, det er jo katastrofalt, det her. Hvordan er det, vi behandler mennesker? Jeg kan simpelthen ikke tåle det her længere. Jeg var i det grønlandske hus i fredags. Dejlige mennesker, rare mennesker. Men... Altså, hjælpen er der jo ikke. Jeg spurgte ind til, i og med, at jeg ved, at Gabi har tre børn oppe i Grønland, om vi kunne få sådan, så de kunne få en tur-retur-billet til Danmark, hvor de så kunne være med til bisættelsen af Gabi, og så få hende fuldt hjem i skødet, i stedet for, at hun skal fragtes som last. Hvilket jo også tit og ofte sker med afdøde familiemedlemmer. Det er, at de kommer i en urne, og så bliver de sendt op til Grønland som last. Altså, der er ikke noget følgeskab. Jeg synes simpelthen, det er så utaknemmeligt, det her. Altså, jeg er så rasende. Det er... Skatter, det gør mig ked af det. Lyden er ikke så god, når jeg er bag i. Prøv at nævne, hvor er vores velfærd i det spil?
Jamen, jeg ved det ikke. Altså, det, der er jo ikke noget velfærd. Når jeg spørger om de her ting inden i fredags, og spørger, om jeg kan få de her børn herned, så får jeg det her svar, der hedder, altså hendes børn er 20 og 14-15 og 8-10 år gamle. Så skal de i deres sorg gå op på det nærmeste grønlandske kommunekontor, der ligger i deres by, ansøge om flybilletter til at komme til deres mors bisættelse i Danmark. Det er simpelthen horribelt, at man udsætter folk for det her. Jeg kan slet ikke være med til det. Jeg er så rasende, og jeg er så ked af det, at man byder vores eget folk det her. Det er helt horribelt, altså. Jeg er sur. Jeg kan godt forstå, at du er sur. Jeg er sur. Godt forstå, at du er sur. Nu får vi besøg af Benny. Hej, Benny. Så har vi simpelthen... Benny har nemlig også noget at sige. Han er nemlig også sur og lidt gal over... Nej, jeg er bare knorten. Generelt gammel. Jeg er gammel knorten. Han er gammel knorten. Vi bliver alle sammen ældre. Og må jeg lige sige noget til jer, som ikke helt kender situationen og følger med og sådan noget der. Benny, han er gammel Christianshavner. Du er opvokset, ikke? Indfødt. Hva? Indfødt. Han er sgu indfødt. Indfødt han. Han er en af de vilde. Det siger man jo når om indfødte. De vilde engle. Da jeg var ung. Og, er det Bjørn Andersen og dem, du er ude i nu? Og Snotten. Kan du huske ham? Ja. Men vi debatterer faktisk... Bagmanden til bullshit. Vi sidder stadigvæk og sender live. Det var bare en tilsidebemærkning. Ja, og det her, det handler om... Uretfærdighed i Danmark. Og den her måde... Så sagde jeg, det var fornuftigt. Ja, det gjorde jeg faktisk, Ben. Det gør du faktisk tit for til de andre. Som vi behandler vores grønlandske folk på. Når vi... det er jo igen afmagt, der får folk til at tage livet af sig selv. Jeg mener, når man er på et herberg, og som Lisa ganske rigtigt siger, hvis man kan se et menneske, der er i total udu, det kræver ikke en universitetsuddannelse at spørge ind til, hvorfor personen har det dårligt. Det kræver ikke en universitetsuddannelse. Det kræver, at man har det, der hedder omsorg, empati og medfølelse for andre mennesker. Men skatter, der må jeg jo så lige bryde ind og sige, at kan man så ikke få et kursus, hvor man tjekker op på mennesker, om de har et hjerte det rette sted. Fordi at bare på Hillerødgade, der er der, jeg ved ikke hvor mange ansatte, og der er der kun 2-3 stykker af dem, jeg egentlig godt kan lide. Resten synes jeg faktisk skulle finde sig et andet arbejde. Og det skulle de have gjort for lang tid siden. Altså, problemstillingerne for mig ligger i, at det er pædagoger, og det er skolelærere, det er frivillige, det er unge og ældre. Det er folk med vidt forskellige uddannelser, som arbejder med mennesker som os, der har et liv fra gaden af, som kommer fra et helt andet miljø, hvor de aldrig har sat deres fødder. Jeg har aldrig set en af dem, der arbejder på herberget ude i gaden og være gademedarbejder eller har spurgt ind til noget som helst. Det er et problem, det er, at dem, der arbejder og både lønninger og frivilligt, at de gør det med store hjerter, men de har bare ikke empati, medfølelse og omsorg i deres register. Altså, det er... nogle gange, så synes jeg sgu, det lyder af sur pligt, når de møder ind på arbejdet, ikke? De glemmer, at det er mennesker, der bor de her steder, hvor de går ind og tjener en månedsløn for at drikke kaffe og skrive rapporter om, hvem vi er som mennesker. Tænk, hvis vi gjorde det omvendt og lavede rapporter om personalet og deres opførsel. Det mangler jeg faktisk stadigvæk en undercover-journalist, der vil gøre, som vil trække 5 år ud af sit liv, og så gå hele hjemløse enhedens system igennem for at havne på et herberg, for at simpelthen tage billeder i skjul og skjulte optagelser. Alt det her, fordi det må en journalist, det må vi andre ikke. Men vi mangler, det er så grotesk og horribelt, de ting, der sker herude. Vi er faktisk ude i noget Operation X. Ja, Operation X, det kunne være rigtig ganske fornøjeligt. Et eller andet i form af den her dur. Det er horribelt, som tingene er. De her skjulte overgreb, hvor det er, at man skralder folk fuldstændig for selvstændighed og ressourcer, når man kommer ind på et herberg. Fordi så skal pædagogerne, som de plejer at sige, jeg synes, jeg mener, jeg tænker, jeg tror. De spørger jo aldrig ind til dig. Og der må jeg også lige komme med et spørgsmål til folket. Ude på Hillerød Herberg,
Nu har jeg ikke spurgt personale, men man har jo vel også noget insiderviden, og jeg ved ikke noget om personale på Sundhånden. Det ved jeg, andre, der ved. Jeg tænker bare, hvordan kan man hjælpe hjemløs, hvis man aldrig har prøvet at sove på Christianshavns Torv, eller sove ude på gaden i det hele taget? Det bør ikke være torvet jo. Det er mange steder. Men bare sove ude på gaden og ikke have nogen steder at gå hen. Hvor mange af dem, der arbejder på herbergerne, har prøvet at være ude i et misbrug, enten alkohol eller stoffer? Hvis man ikke har det, så kan man ikke hjælpe os. Ja, altså hvad er det, vi ønsker? Jamen, at der er mere åben. Altså, vi er jo også sagt, mennesker. Vi er så forskellige, ikke også? Men vi har et udgangspunkt, det er, at vi har det godt, ikke også i hvert fald, og får hjælp. Eller ønsker, det, den, får ønsker den hjælp. Altså, det, at man får altså, den hjælp, man ønsker, ja. Så man kan rejse sig og blive et helt menneske igen. Ja. Det, man glemmer herude, det er mange af gadens børn, brændte børn, gademennesker, hjemløse, udsatte, skæve eksistenser, de er revet midt over følelsesmæssigt på grund af rigtig mange ting. Og så kommer jeg lige med et guldkorn, og det er sådan set rigtigt. Nu har vi et rigtig godt eksempel siddende her imellem os, Malle. Ja, det har vi. Hun er for sej. Så derfor vil jeg gerne have, at I lige sender nogle hjerter til Lisa. Altså, det kan vi ikke se her. Nej, men vi ser dem, når vi kommer hjem. Jeg vil godt have rigtig mange hjerter. Ved I hvorfor? Benny skal også have hjerter. Ja, også det. Jeg tænker, her har vi en grønlandsk kvinde. Vores indianer. Hun prøver at rejse. Nej, men hun prøver sgu at rejse sig. Hun har ikke drukket i 19 dage. Det er der sgu ikke engang mange af de danskere, der kan. Så måske skal vi kalde det danskerstiv i stedet for grønlænderstiv. Det var sådan en sidebemærkning. Jeg har ikke engang fået hjælp af det. Lisa, jeg har ikke fået hjælp af systemet. Det er os, der hjælper dig. Jeg har pointen. Det var netop, du kom lidt på det rigtige. Lisa har ikke drukket i 19 dage. Jeg troede faktisk ikke, at hun kunne holde 5 dage. Hvis Lisa nu sover nu og har fundet ud af, at hun godt vil videre i sit liv, hun prøver at vise noget. Hvor er systemet i det her spil? Og der mener jeg ikke, at I siger, jamen så skal hun i jobtræning, fordi så er hun jo fit for fight. Nej, fordi der er det netop, I slår det helt lortet ihjel. Hun skal have noget fritid, og hun skal finde sig selv, når man er i gang med sådan en proces, som hun er i gang med. Hvornår hopper hun i igen og drikker sådan nogle bajer? Hvornår gør jeg? Hvornår gør alle? Det gør man, hvis man bliver modarbejdet hele tiden. Danmark praler af, at vi vil gerne have folk bidrage til samfundet. Det er svært at bidrage til samfundet, hvis samfundet ikke belønner en, når man viser et initiativ. Tag lige og fat det. Men det er fuldstændig korrekt. Jeg prøver virkelig at rejse dig op. Får du ikke noget ud af? Og så får du et gok i hovedet, så går du ned igen og starter forfra. Og hvis I tvivler, så kan jeg finde mange eksempler. Vi sidder lige i solen, så jeg kan ikke se, hvad I skriver, men jeg lover, at jeg skal nok svare på alt, når jeg får tid. Det er så problematisk, det her, og det er et kæmpe problem ude på gaden, faktisk. Det er, at når mennesker herude fra virkelig prøver at rejse sig, men du får godt hovedet, så kommer der nogle elementer, som i hvert fald ikke synes, at folk skal rejse sig, fordi hvorfor skal de rejse sig, hvis jeg ikke selv kan rejse mig? Og så hiver de folk med ned i faldet. Og det er det, der sker for hver gang, at der er en, der prøver at rejse sig. Så er der en, der, eller to eller tre, der kommer og river folk med ned i faldet. Det er rigtig, rigtig svært, og Lisa er meget alene. Også med sine tanker og sine følelser, og vi har tabt rigtig mange mennesker inden for meget, meget kort tid. Og der vil jeg lige bryde hurtigt ind og sige, og det er jo også svært at være sammen og være meget social i startsfasen, hvor man ikke drikker, når ens omgivelser er kampstive konstant. Fordi man er forskruet i hovedet. Det er rigtigt. Så er det ikke så sjovt. Nej, det er det værste. Men Lisa har en kæmpe viljestyrkefald, og så har hun ikke været ædru i 19 dage. Jeg synes, at Lisa, hun skal fandme have ros. Det skal hun sgu da. På den rigtige vej, Lisa. Og jeg prøver at få lidt positivitet ind i hovedet på dig, fordi der er så mange ting, jeg gerne vil have, Lisa skal hjælpe mig med. Og jeg ved, min lillebror, han ser også de her programmer. Så jeg kan da sige, du har så meget læret, som min bror vil sige. Du skal da have skrevet lillefjer et eller andet sted. Ja. Og den giver jeg. Den koster gratis. Den koster gratis for dig. Jeg kunne faktisk godt tænke mig. Jeg kunne faktisk godt tænke mig en lille ørn her måske. Så er det en ørn. Men når samfundet ikke belønner dig, så er det lidt en falliterklæring, at andre hjemløse belønner hinanden. Ikke?
jeg har det igen, så har jeg problemstillinger, hvorpå at jeg tænker statskasse, og jeg tænker økonomi fra kommunen, som bliver misbrugt garanteret med de bedste intentioner om, at tingene skal blive bedre. Nu kan jeg læse lidt. Der er mange, der siger hatten af for dig, Lisa, og kæmpe videre, og sådan. Alt det der. Der er så mange hjerter, som tror, det er løgn. Og husk lige at gå ind på Lisas Facebook og skrive noget hjerter. Godt også, ikke? Fordi at moralsk opbakning, det hedder med noget, der skal til, når man står i den situation. Ellers så var jeg bare faldet i igen. Der skal så lidt til. Der sker så meget. Det hele startede med en konkurrence. Det hele startede med en konkurrence, og lidt modbydeligt, ikke også? Så lokkede vi Lisa til at skrive under, fordi så tænkte vi, så har vi en taber. Gjorde du det? Ja, jeg lover jer, I må godt dele den, der vil jeg da godt offentligt og uofficielt og helt bolvitten og alt, hvad der er i den, sige, der må du sgu undskylde, der tog du røven på os. Hun er nemlig sejere end os andre. Det skal nemlig, I bare lige vide. Alle de andre på 14. dagen, de ryger nemlig i ølbamsen. Så der er ikke nogen af dem, der kunne holde mere end 14 dage. Og det kan godt være, at de alle sammen sidder og øver og siger, ja, det kunne jeg godt. Nå ja, men du gjorde det ikke. Vel, Lisa gør det. Det er jo rigtigt. Altså, Lisa gør det. Jeg bliver helt glad. Så hun har slået drengene med så mange længder. Og der er vi ude i det der igen. Aldrig undervurdere din modstander. Nej, uanset hvad. Aldrig undervurdere en kvindens vilje og en kvindens styrke, uanset hvor svag hun er. Fordi der er noget, der hedder vilje, og der er noget, der hedder styrke. Og det er jo mange gange det, vi alle sammen overlever på herude. Det er den vilje og den styrke, vi har over for os selv, for ikke at falde helt igennem. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for sådan at være bag Lisa i det omfang, jeg kan. Lisa ved godt, hvor travlt jeg har, og hvor mange ting, jeg laver. Så. Men jeg prøver hele tiden også at skrive til dig. Okay, synes ikke, det er da Lisa, hun lige havde den der... Siger, Lisa lavede jeg så først hendes opslag i morges, fordi jeg trak stikket ud i går. Og jeg gik ikke engang over slader. Og bare sov. Altså, jeg sov, og jeg sov, derfor, og jeg sov. Og bliver vækket meget, meget tid, fordi råben er skrigende idioter. Men så får jeg læst den her op af John, og siger, har du læst den? Og det første, jeg må gøre, det er at bede det var modsat. Skal tage selv ud? Hun skal ikke sidde alene med sine tanker og sit hylderhoved. Så vi aftalte, at hun skulle komme her, og så ville jeg give noget at drikke, og så kunne vi lige få snakket om de her ting. Og jo mere vi snakker om tingene, så siger jeg til Lisa, ved du hvad, du skal med på live, fordi vi skal diskutere det her. Vi bliver nødt til at snakke om de her ting, ja. Fordi der er så mange fordomme, også omkring Grønland og måden, man agerer over for folk på, ikke? Altså, bare det, man har puttet grønlænderstiv ind i et ordbog, altså, det er, jeg føler mig forurettet, det er på altså, undskyld, jeg nævner ordet, jeg nævner det lige, men det er i abonnement med det her, ikke også? Nære, jeg forstår sgu godt, man har fjernet det ord, for det hedder det ikke, det hedder afrikanere. Ja. Og det vil jeg da give alle helt ret i, og jeg bruger heller ikke N-ordet mere, fordi man må følge med tiden. Men så skal man sgu da ikke proppe et nyt ord ind, der hedder grønlænderstiv. Hvis du ser en på heroin, der sidder og savler her på torvet eller et eller andet, der er dansker, hver gang man ser en, skal man så kalde det danskerskæv? Undskyld mig. Det der er hele mit issue i, at man stigmatiserer grønlænderne som grønlænderstive. Ja. Det er for det første, så er det så for ukorrekt, som noget kan være. Fordi det er ikke grønlandsk hjemmebryg, de drikker. Nej, det er vodka og Carlsberg og alle mulige varer, man kan købe herinde i Mosen, som er produceret af danske firmaer rundt omkring i hele verden. Det er jo fordi, vi godt kan lide deres penge. Det kan aldrig komme til at hedde grønlænderstiv. Det må hedde en grønlænder, der er danskerstiv, fordi det er dansk producerede varer, de drikker. Så den er så forfejlet, og jeg vil argumentere for den resten af mit liv. Jeg synes ikke, at man kan stigmatisere et helt folkefærd på ord som grønlænderstiv. Det er så forfejlet, og det er så forkasteligt, og jeg mener det her. Hvem fanden i helvede har fundet på det her? Så har jeg en idé. Også netop fordi, at grønlænderne er lige så meget danskere som danskere.
skal vi så ikke bare angribe Sverige? Dem har vi sgu altid været i krig med. Skal vi ikke bare kalde det svenskerstiv så? Fordi det giver mere mening. Ja, de bliver nemlig pløjerfulde også. Altså, jeg synes, det er noget for fejlet infanteri. Det kan bare se. Jeg synes, det er noget. Det, det er tidligt på dagen. Så støtte dem lige en svensker også, ikke? Altså, slam, slam, slam. Så tager vi lige hele rækken. Jeg vil godt trække i land igen og sige, det er ikke alle svenskere. Der er nogen, der godt kan tåle at drikke. Og der er en speciel, der ikke kan tåle at drikke. Du kender godt Roberto. Det er jo for mig, for det første, vi laver en total forfejlet... Det er fri has. Vi laver en total forfejlet politik, der hedder hjemløsepolitikken i Danmark. Den hjemløsepolitik, der er i Danmark, den er helt tilbage fra 67. Altså, der er jo ikke sket en hylende film siden 67. Vi står med de samme problemer, som vi gjorde i 67, 68, 69, 70... indtil der bliver væltet en mur inde på den lyse grønne. I 71 så opretter man Christiania, og så laver man et fristed. Jeg vil lige nu er man ret i gang med at smadre, en fristed, hvor runde bobler kan bo, i stedet for firkantede kasser. Man forfejler politik på politik på politik, i stedet for, at man investerer i mennesker, og får mennesker til at gro og vokse, så de kan yde det bedste, de har. Og det bedste, de har, det er jo de ressourcer og deres, hvis de nu er kunstnere, så kan det være kunst, eller det kan være musik, eller det kan være teater og dans, eller whatever, der er inden for det område. Jamen lad nu folk blomstre i stedet for, og man hele tiden sætter dem i kategorier, og så er vi ghetto-dannere, og så er vi kriminelle, fordi vi ryger has, og så er vi... Jeg vil da lige sige, jeg elsker min kone, og hun har fuldstændig ret i alt, hvad hun siger. Der var bare én fejl, og det vil hun også give mig ret i, så siger hun, hun siger, ja, der er ikke sket en skid i hjemløspolitikken siden 60'erne. Det er fuldstændig rigtigt, men der er sket en lille ting, men det er ikke en forbedring, det er en forværing. Jeg tror ikke, der var 6.000 hjemløse i 60'erne. Vi vil stede lidt, og jeg tror heller ikke, vi tæller alle romærerne med. Som render rundt og samler eller flasker. Og de er her altså også, og dem skal vi altså også have med at gøre. Og det må man også lige tænke på, og så kan folk være racister. Jeg er ikke racist personligt. Jeg kan godt se, det er et problem, hvis alle render rundt her på gaderne og laver kriminalitet, og det gør mange af dem. Jeg vil dertil sige, at det er ikke en racisme-ting, for der er også mange, mange, mange. Jeg kender romaer, der bor på gaden, som er reelle, enten spiller de musik, eller også så samler de flasker. Der er faktisk nogle af dem, der faktisk laver kassen på at samle flasker, og kun samle flasker. Finder de en bajer, de drikker nemlig ikke, så giver de dem til os hjemløse. Dem har vi jo intet imod. Og hvorfor skulle, hvis jeg kunne tjene flere penge i Rumænien til min familie, end jeg kunne her, så ville jeg måske også tage til Rumænien, så det skal vi også tænke på. Men der skal være plads til os alle, men vi er og har et problem nu. Ja. Faktisk. Der hvor jeg ser de her massive problemer, og særdeles lige nu, det er stofferne på gaden, som er blevet af meget bedre kvalitet, end de nogensinde har været før. Så folk bliver meget mere hurtigt afhængige af de her stoffer, end de nogensinde har været før. Vi har fået grønlænder på banen, der er blevet... Lige ved stoffer, fordi at der er også kommet alle de nye stoffer. Lige så er der alle de nye stoffer, som jeg ikke engang kender navnene folk på. Folk ved ikke, altså, hvad det er. Der er ikke nogen, der ved, hvad det er for noget, men det er sådan noget kemiske blandinger, der gør folk fuldstændig idioter oven i kranket. Og kullerede i hovedet og tosser og sådan noget. Problemet er bare, at i Danmark, uanset hvilken nationalitet vi er i Danmark, så er grønlænderne de laveste. Og det kan jeg ikke have, og jeg vil ikke se på det længere. Grønlændere er danskere. Det er vores indianere. Hvorfor begynder vi at behandle vores folk, ligesom de gør i staterne, hvor man med indianerne krænger dem ud i små sumpområder og alt muligt andet? Vi er, hold den hat på, Martin. Jeg kan simpelthen ikke holde det ud. Altså, det er forfærdeligt. Nej, jeg udstiller mig. Altså, vi bliver nødt til at skabe mere fokus på grønlændere og på de grønlandske kvinder og de grønlandske mænd, men i grupper hver for sig, fordi det er to forskellige issues, der ligger her.
vi har brug for, at der kommer til at være nogle kvindecaféer og nogle mandecaféer, fordi der er så mange tabubelagte emner i forhold til grønlænder og i forhold til det, de er og kæmper med. Er det ikke noget med i det hele taget kvinder på gaden? Jo, bliver tit glemt, og de har det faktisk, de skal faktisk leve dobbelt så hårdt som os mænd, som egentlig godt kan være møgbeskidte og pisse i hjørnet og bare rive diller frem, ikke? Ja. Så jeg synes et eller andet sted, at men der er nogle oplysninger, og det her, det er to kvinder, der kæmper for den sag. Jeg tror også, de skal ud og holde noget foredrag i nærmeste fremtid. Det skal vi nemlig. Så jeg synes, vi skal oplyse om det også, fordi at altså, vi bløder sgu også en gang om måneden, men det er fordi, vi har fået en på skallen, når vi har været på gaden, ikke? Også mænd. Det skal vi ikke bruge et bind til. Det tør vi af, og så drikker vi en bajser. Men kvinder, de er jo så hardcore, at de bløder altid hver måned, mand. Anne-Sophie ude fra projektet udenfor har været i praktik derude eller et eller andet, og er i gang med at lave sådan en undersøgelse omkring kvinder på gaden og herberger og alt det her. Og jeg har igennem, faktisk lige siden vi landede ude i Hillerødgade, så det er et år næsten, hvor jeg har haft samtaler med hende her dejlige Anne-Sophie her, som er så smukt. Det er vigtigt at nævne, at du altså også været ædru i fem år på gaden. Jeg har været ædru i fem år på gaden. Jeg har ikke været. Du har taget den hårde vej. Det er den længste uddannelse, jeg nogensinde har været på. Det er fem år ædru som hjemløs med mand og hund på gaden. Lisa har været hjemløs og er det stadigvæk, men hun er alene. Selvfølgelig har hun kammerater og venner og sådan noget, og du har også været sofa-surfer. Ja, hun er altså, også 20, der gerne vil være kæreste med hende. Nogle ting. Men det jeg vil sige, det er, at dejlig Anne-Sophie, hun har lavet her den 30. august, mener jeg det var, den 30. august, der er der sådan et kvindeseminar omkring det her, og mænd er selvfølgelig mere end velkommen til at komme, men jeg tror ikke, det interesserer jer, fordi så vil der nok være med flere og mere fokus på kvinder. Men måske skulle mændene tage ud og kigge på det, fordi det er netop dem, der også kan lave nogle ting om, jo. For jer. Og Lisa og jeg fik den her det dejlige tilbud, om jeg ville komme og lave noget oplæg, og det ville jeg rigtig gerne. Og Anne-Sophie siger til mig, kender du ikke nogen, der kender lidt mere til den hardcore verden og måden at være single på gaden? Og der er Lisa jo et klassisk eksempel. Hun er grønlænder, hun er stigmatiseret, hun er udsat, hun er hjemløs, hun er ung, og hun... Og jeg ser godt ud. Ja, det gør hun. Og alle tror jo, at de kan score en grønlænder, hvis de køber en flaske vodka, og den går ikke. Det, der er et problem herude, det er, og det er noget, jeg har oplevet, og det er også noget, jeg observerer, det er, at kvinder på gaden bliver mere og mere maskuline og mandige, fordi at du kan ikke forblive kvinde herude, fordi du får de her tilnærmelser hele tiden. Du kan heller ikke have tillid til, at hvis du får en sofa at sove på, at du ikke vågner op, hvor tæppet er røget af, at der er en, der så piller på dig, eller at der er whatever. Altså, det er ikke tavligt at smide sådan noget papir ned i nakken af mig, når der kan suge lade. Altså, og det er jo de her ting, der sker. Og Lisa Hoss prøvede det. Ja. Altså, vi nævner ingen navne eller noget, men det er det, der sker, når man er enlig kvinde og sofarytter. Selvom mændene, eller hvem det nu end er, mener det i starten med deres bedste hensigt, så ender det som regel altid ud i en eller anden form for overgreb. Enten fordi kvinden føler sig presset til at skal betale for den her sofa-overnatning, så hun, hvad skal man sige, frivillig tvang går med til seksuel samleje, eller whatever det nu måtte være. Og det er et kæmpe problem for kvinder. Og er man single mand, det kan mændene tale mere om, jamen, så tænker man altså ikke med hjernen, så tænker man med underlivet, så er det Lost Dick, der ligesom bestemmer, ikke? Mm. Og så tænker man nogle gange, måske, når man er single, jamen, du kan godt bo hos mig, og vi er gode venner. Ja, mm. Og så siger jeg ikke mere. Venskaber kan blive ødelagt på... Der er mange venskaber, der ødelagt på den konto. På lige præcis det her. Og det er rigtig, rigtig ærgerligt. Altså, det er et kæmpe tabu, det her, og der er rigtig mange, og især grønlandske kvinder, som oplever de her overgreb, fordi de er så nemme at påvirke. Det er sårbare kvinder, der render rundt med rigtig meget sorg og ulykkelighed, hvis man kan sige det sådan. Kan man det? Jo.
og afsavn og savn og alt muligt andet. Det er så langt væk. Det er kun grønlænderne. Nej, men det er jo, nu er det bare fordi, vi har taget fat i, i den her stigmatisering, der er af jer. Så, men det gælder jo alle herude, også mænd, kvinder og mænd. Der er så følelsesmæssigt påvirket af gadelivet og alt det, det har budt på. De kommer jo gerne med en fuld oppakket rygsæk med mursten i fra et tidligere liv, inden de havner herude. Ikke? Så det bliver jo... Altså, det er jo ikke fordi tingene bliver nemmere og nemmere. Det er det altså ikke. Det er den vej, det er det. Og vi skal have sat noget fokus på det her. Men jeg skal nok give oplysninger om... hvornår det er, at vi skal ud og holde det her oplæg. Fordi jeg tager lige så med ud og holder oplæg. Fordi at det er to sider af samme sag, men det er to forskellige virkeligheder. Selvom det er den samme sag, fordi vi oplever noget forskelligt. Det skal ikke være så tabubelagt. Nej, vi bliver nødt til at åbne op for tabuerne. Vi bliver nødt til at komme alle de her tabuer til livs. Ja, kom så kvinder, vi kan godt. Altså, ja, hallo. Vi kan sagtens. Ja. Men mændene har jo også nogle tabuer, ikke? Altså, der sker jo også noget mænd og mænd imellem nogle gange. Der er også voldtægter blandt mænd. Nu, vi skal også tage på, vi går aldrig i seng med kvinder på første date. Altså... Nej. Nå. Ej, det må også være lidt humor. Og derfor tror jeg, at det er sindssygt vigtigt, at der findes nogle caféer i et eller andet omfang, hvor mændene kan gå hen og få lettet deres hjerte, uden at der sidder kvinder rundt om dem og skal have og modsat, at kvinder kan gå hen et sted, hvor der ikke sidder mænd med store bøffer, og som kan udnytte de her svagheder, fordi det er lige nøjagtigt det, der sker. Det er, at når man åbner sig op ude på gaden, så bliver svaghederne brugt imod en, i stedet for, at man prøver at hjælpe med at styrke de her svagheder. Men så stiller jeg som mand jeres spørgsmålet. Så er det jo sådan set også op til jer, fordi hvis kvinderne skal til at kæmpe lidt for det der, og det synes jeg, I skal, fordi I siger er fuldstændig rigtigt, så er det netop Lisa og dig og sådan nogle typer som jer, som er de stærke kvinder, som ikke giver et ja for et ja og et nej for et nej. Fordi at kvinder, og det er ikke noget med, at I er svage eller noget, fordi at I har faktisk mere power end mange mænd, men der er altså kvinder, der er svage også. Det er jo dem, der vil få det allerhårdest og har det hårdest på gaden. Og uden at nævne navn, så kender vi jo selv 3-4 stykker. Ja, men altså, grunden til, at vi måske har fået den her rødgrad, det er, fordi vi måske selv har været igennem det og ved, hvad den processen er. Men I ved, hvad jeg mener. I ved jo, hvad jeg mener. Vi har været igennem processen og lavet den her betaling med sex for en sofa. Ikke? Det er jo sket som hjemløs. Fordi du har ikke lyst til at sove ude på gaden alene. Det har du bare ikke som kvinde. Det var faktisk meget skægt. Det er også fordi jeg er kunstner. Og ja, der kommer lige en til sidebemærkning. Jeg kan fandme ikke lade være. Eller sex for en sofa. Får jeg ikke lov til at overnatte i sengen? Nej, nu er vi færdige. Gå ind i sofaen. Men det er jo ikke engang sjovt, for det er jo virkeligheden. Altså, det er rent faktisk sådan, det er jo ikke. Der er rigtig mange ting, altså, der ligger i det her, og der er så mange tabuer omkring det her, hvad hjemløse kvinder og udsatte kvinder, svage kvinder, fordi det er jo også svage kvinder i normalsamfundet derude, der bliver brugt og misbrugt af venner. Det er nemmere for en kvinde at komme ud i et misbrug på gaden, end det er for en mand. Det er meget, meget nemmere. Og det er også misbruget optager også hurtigere, fordi som kvinde, selvom vi er det stærke køn, så hvis du knækker, så knækker du. Og hvis du så går i alkoholens vold, så er du først helt fucking blanket af, og så har du ikke en chance for at rejse dig op, medmindre du har en ring rundt om dig, der vil hjælpe dig og beskytte dig. Og det er meget svært herude. Den skal det er rigtig lave. Svært, den fordi skal du skal virkelig kunne stole på de mennesker, der er omkring dig. Du skal kunne stole på, at de vil dig det bedste. Fordi igennem så lang tid er du blevet udsat for svigt og misbrug og udnyttelse. Og, Malle, fortæl dem lige, at selvom det ikke er et arbejde, så er det at lære hjemløslivet at kende, det koster 3 år. Så kan man kalde sig uddannet hjemløs. Ja, det vil jeg sige.
det vil jeg give dig ret i. Fordi altså, jeg lavede jo også fejl de første par år, vi var på gaden, altså, og jamen, jeg har lært det. Altså, som, jeg kan simpelthen ikke sige det nok. Ædru, hjemløs kvinde med mand og så to hunde starter på gaden og ender op med en hund. Og hvad vi ikke har prøvet for netop at komme væk fra hjemløse livet og vise, at der er andre måder, man kan leve på, men som bliver slået ned hele tiden grundet omstændigheder. Vi har det i Danmark i dag, at vi har sådan en jantelov, der hedder, der er ikke noget, der hedder omstændigheder. Du er selvforskyld, og det er også bare din egen skyld. Jeg kender ikke ordet jantelov. Der bliver peget så meget fingre i dag af alle andre, fordi vi er så fucking snæversynet også her op i egen tagrenderøv, så det er lige ved at blive for meget, altså. Hele essensen i det her, og hvorfor Lisa kommer i øvrigt tilbage som gæst en anden dag, hvor vi har været en proces igennem, så det gør vi til efteråret, fordi så har vi været en proces igennem, og måske kommer vi ud på den anden side meget klogere og meget mere oplyste, end vi allerede er. Jeg har fået folk mig til. Ja. Ja, altså, vi skal ud og lære noget, vi skal ud og tale til mennesker. Det er også det er skræmmende, hver gang jeg skal ud og holde et foredrag, om det er to, eller om det er ligesom, da vi var ude i Lyngby, John og jeg, hvor det var 4 8. klasse og en 9. klasse, 200 børn, der sad stille i 2 timer. De sprang frikvarteret over. Timer sad de, mens jeg bare flammede måde. Men det var, når det er overstået, så er det faktisk en rigtig, rigtig stor lettelse, at der er så mange mennesker, der har lyttet på en. At der så er 2 børn ud af alle de her mennesker, der dukker op torvet et par dage efter og spørger ind til noget af alt det her, vi har stået og snakket om, og går tilbage og får lavet et 12-tal. Det er simpelthen det smukkeste. Så det har jo gjort. Og nu vil jeg lige sige noget her, fordi der vil jeg da sige, at ungdommen i Danmark, ikke også, og det har jeg jo set, jeg har også solgt hus forbi. Så jeg har stået og sagt her, hej til herre fra Danmark, køb forbi, koster ikke en krig, køb et eksemplar, så er vi tættere på at fri. Og der er sure gamle mennesker, og der er sure unge mennesker, der jogger forbi og kigger op og ned af en, som om at, hold da kæft, mand. Ja, men man bliver overrasket. Hvad er det? Den der. Nå, det er bare en sort mamba. Nå, jeg er bare væk herhjemme. Okay. Ej, det var den der. Nej, man bliver overrasket over, at hvor meget hjerte og empati vores unge mennesker og børn har i dag. Det er utroligt godt, fordi at der er måske lys for enden af tunnelen, i hvert fald i vores børn og vores fremtid. Fordi sådan som vi har fået efterladt landet her, det er lort. Det er en rigtig stor lort. Og så nytter det jo heller ikke noget, at vi holder fast i den regering, der er. Det er jo en lort. Det er en rigtig lort. Jeg synes edderhaks med det tamte jer, der har stemt på dem. Sådan. Men det er ikke, det er min personlige holdning. Det er ikke hjemløs til hjemløs. Nej, men det er, nu taler sig hjemløs til hjemløs. Det er Johns egen personlige holdning. Det må han om. Jeg inviterer sgu ikke Lars Løkke på besøg. Med ham, fordi jeg mener, at den regering og i øvrigt alle andre regeringer, der har siddet før dem, alle 179 medlemmer, undtagen Torsten Gejl, skal forsvinde ud fra den borg der. Og så skal Torsten Gejl ind og være statsminister. Og han, der må I også godt tænde nogle hjerter. Han er cannabisordfører, og mens Alternativet prøvede at få deres politik op at køre, og alle de, hvad skal man sige, de ting, de gerne ville gå ind i, der gik Torsten Gejl jo ud og undersøgte tingene. Altså, han var derude, han var ude at tale med de unge, han var ude at tale med os, han var ude at tale med de gamle, han var ude at tale med folk, han var ude at stikke fingeren, så lige plantet i jorden for at mærke efter. Og det har han, det er han jo blevet en meget klogere mand af at have gjort, end de her visitkyssebørn-ting, fordi det lige skal i fjerneren, ikke? Altså, folk, der arbejder med udsatte skæve eksistenser, hjemløse og hvad kategorier vi ellers har, skal have en eller anden form for gadeuddannelse. De skal have været herude. De skal have asfalt i ørerne. De skal smage den på tungen. Hvad var det, du sagde? Fordi ellers så forstår man det ikke. Man forstår det ikke. Altså, du er brostenene før, at man, ja, man bliver nødt til at kysse brostenene. Mm. Og du bliver nødt til at mærke det i håret, i ørerne, i næsen og i øjnene.
Du bliver nødt til at mærke de her ting. Og for at blive endnu klogere på det, så ville det være godt, at man gjorde det ædru, fordi så får du et helhedsbillede af, hvordan gaden er en pulserende ting, og hvordan hjemløslivet er en boble, der går frem og tilbage og formerer sig og skiller sig og samles, og alt, hvad der er af elementer af, hvad vi bokser med herude, fordi hvis man ikke er herude, så forstår man det ikke. Man forstår det ikke. Benny, han har fået forståelsen. Han er fast inventar på torvet. Han kender det. Og har været det i rigtig, rigtig sindssygt mange år. Jeg vil da gå så langsomt til at sige, at Benny kunne faktisk godt lave et kursusforløb på en weekend, hvor socialrådgivere kom ud og hørte om, hvordan hjemløse tager sig, og hvordan de helst vil behandles. For hvis de har et spørgsmål om det, så burde de spørge Benny. Han har været observant i mange år. Og han har jo sådan ligesom set det både altså stigningen af antallet af hjemløse på torvet, samt alle de her fald, der så også sker. Samtidig med, så ser han jo også, hvordan etikken og moralen og arbejdsindsatserne er i forhold til dem, der får penge for det, og arbejder med mennesker rundt omkring ham. Fordi Benny kender hver en sjæl, der er heroppe. Hver evig eneste en. Og dem, han ikke kender, dem spørger han, hvem de er, hvorfor de er her, og blablabla. Man kan godt se forskel på turister og på, hvem det er, der bliver bruger af torvet. Men han er jo også indfødt. Sådan er det. Ja, en af de få tilbage. Han er en af de få. Resten er røde, desværre. Benny, han var en af de her, han er 53, jeg bliver 49. Så da jeg var ung, der var han de store drenge, som alle os snottøser op fra Sofieklubben jagtede i røven, ikke? Fordi de var så skide seje. Det var dengang, Malle. Det var dengang. Jeg kan huske, at jeg endte op ude hos, og jeg må ikke sige hans navn, men mig, ej, min veninde, lad mig høre, min veninde og jeg, vi endte hjemme hos en af Bennys kammerater, som var fået et lille værelse ude i Nordvest. Op på kvisten, og så satte han Tina Turner på, og den var på repeat. What love can do, eller hvad fanden hedder. What's love got to do, got to do with it. Og det hele natten på repeat. Hele natten, mand. Nej, det var gammel Mathias. Men vi har prøvet mange ting, det har vi. Det var dengang, ja. Det var dengang, i de fede kusserdage. Ældre og fornuftigere. Vi kan diskutere. Jeg tror, vi... del gerne den her YouTube-video omkring vores lille tema her, som Lisa og jeg, vi bygger videre på. Og så skal vi have gjort noget, som gør, at vi skal have stoppet den her procedure med, at folk bare bliver kremeret og begravet i de ukendtes, fordi man ikke har en historik på folk og deres familie i Grønland. Det går simpelthen ikke, at vi gør det her. Det går ikke. Og så en lille opfordring. Ja. Nu skal I se her. For hun kan holde måske lidt længere tid og lade være med at drikke, ikke? Så skal jeg edderhaksen se en masse hjerter, og det er nu! Så ser jeg på telefonen. Jeg elsker hjerter. Kærlighed til folket, jo. Sådan, kærlighed til folket. Vi logger af her og siger tak for i dag, og tak fordi I kiggede med. Vi mangler ligesom en par sætninger, og det hedder to bar, ikke? Jo. Ej, det vælter ind med hjerter, mand. Ja, det må man skulle sige. Det er dejligt. Puha. Ej, og det bliver ved og bliver ved og bliver ved. Det er endelig ved. Det er endelig ved. Det er lækkert. Uff. Ja, og så kommer der lige en skylle til. Det kan vi godt. Er ikke af hjerter. Oh, jamen altså, nu bliver jeg helt rørt. Der blev landmændene lige glade der, hva'? Nej, det kan I ikke. Okay. Hvad kan vi sige? At verden er sindssyg, det har vi sgu tolket. Derfor vores budskab. Kærlighed til folket. Kan I tåle det? Husk at smil. I har det garanteret bedre end de fleste, jo. Vi ses derude. Ha' det godt, søde venner. Og Benny, han vil også gerne lige sige noget her. Skal bare have det godt, søde venner. Pas på jer selv. Vi prøver.
og passe på os selv. Vi prøver at passe på hinanden, Benny. Jeg prøver at passe på dem der oppe på torvet. Ja, og måske skulle jeg bare tage den her telefon og smide i kanalen, fordi så har jeg konen helt for mig selv. Jeg har lige lært Benny et nyt nummer med Danser med drengen. Det er ikke nyt, men det er det for ham. Og det hedder Griber du mig, når jeg falder? Ja. Og den har jeg spillet for Benny, så han kan tænke lidt. Det er kærligt ment, og det ved Benny også godt. Ja, det er hun altid rig. Mm. Tak skal du have, Benny. Det ved du godt. Jeg håber, og man skal jo ikke græde over spildt mælk, så hvis I ikke kan lide den, så kan I gå ind og se rejs dig op og kom videre. Ikke? Ja, det Du har lige stikpillet. Tak for det. Godt, jeg elsker også dig, John. Du har sgu da kommet hele vejen ned her til boldværket. Vi ses. Det er da i sig selv en optur. Jeg skulle ned på hundeshampoo, ikke? Yep. Godt så. Mm. Fordi min hund, den skal lige bade. Ja, ja. Det er fordi Malle, hun tror, hun kan stoppe en udsendelse der. Det her, det er jo et eller andet sted form for piratagtig tv. Så... Så hvis hun synes, at vi skal stoppe nu, så smiler jeg, og så stikker jeg bare af. Skal vi se, hvad der sker på torvet? Er I faktisk på at komme med en tur? Kom. Vi skulle da lige op og se, om der er nogen... Man kan lige sige hej til, ikke? Eller stille nogle spørgsmål, måske, fordi jeg har været sådan lidt nysgerrig. Så jeg kunne godt tænke mig at stille her fra Danmark nogle spørgsmål, måske. Undskyld, må jeg stille dig et enkelt spørgsmål? Jeg filmer, det gør noget. Når jeg siger ordet hjemløs, hvad kan du nævne et par sætninger? Hvad tænker du så hjemløs i Danmark? At de er heldige med den gode sommer lige nu. Det er det ikke så slemt. Det er rigtigt, ja. Det er synd, men generelt dem her møder, de virker faktisk enormt søde og venlige. Det er jeg glad for, at du siger. Hører man nogensinde politikerne snakke om hjemløse? Det er ikke et problem, vel? Det er ikke sådan, I føler det, jer, der sådan, sidder på sidelinjen, vel? Nej, det synes jeg ikke, vi taler om det. Jeg vil sige tusind tak for din tid. Og det kan ses på Hjemløs TVD på Facebook og YouTube. Se, det er sådan noget, det er sådan lidt, hvad hedder det, dybvad-agtigt. Men det er sgu fedt, fordi jeg er nysgerrig. Vi kan jo interviewe hjemløse fra nu af til dommedag, og de vil give mig ret i alt, hvad jeg siger. Jeg bliver nødt til at have fat i herre fra Danmark. Så er det bare at se helt lortet at gå i koma, mand. Man forsvinder lige ned til boldværket et kort sekund, så er alle drukket i koma. Ah, der sidder lige et par stykker endnu. Hjemløse i Danmark. Sådan er det. Ah, men altså, jeg vil også sige, at jeg ved ikke... Hjemløse i Danmark. Hvis vi sammenligner med andre lande, så skal vi jo nok slet, slet ikke pive. Men vi skal heller ikke kalde noget velfærd herhjemme, fordi at, det er sgu ikke alle, der har det lige godt. Skal I lige se en turistattraktion? Nu kan jeg jo ikke filme igennem væggene, for så var der Christiania. Men det er et dejligt tårn, vi har herovre. Nej, der har vi sgu også en svensker, han er kommet hjem fra Bornholm. Skal vi lige lave et interview med ham også? Kom. Det der hjemløs TVD, må jeg stille dig et enkelt spørgsmål. Du er svensker og er hjemløs i Danmark. Hvordan synes du, at hjemløse bliver behandlet i Danmark? Fuck land og fuck hus og forbi. Og folk med det i Allinge. Fuck det. Lyst af mig. Nej, jeg stiller dig et spørgsmål. Hvordan føler du at være hjemløs i Danmark? Jeg snakker ikke Bornholm. Hvorfor er du hjemløs i Danmark, når du er svensker? Har du tænkt over en ting? Vi er altså, ved du hvad, vi er også kommet op i den alder, så nu begynder folk at dø. God spørgsmål. Men jeg har holdt forbudt det i Sverige. Men jeg ligger ikke. Sådan er det. Hej, kan det. Jo, absolut. Jeg hotter danskar. Nej. Jeg tror, vi stiller Roberto spørgsmål en anden dag. Det er også unfair at stille det i dag. Han er lige kommet hjem fra Bornholmermøde, eller hvad hedder det, folkemøde på Bornholm. Så han er lidt kvæstet. Så vil jeg stille spørgsmålet til markeren ved siden af. Han hedder det samme, bare lidt forkortet. Eller vi kan også bare kalde ham viking. Er det okay, at filme dig og stille dig et spørgsmål? Så vil jeg spørge Robert, som også bliver kaldet viking blandt venner her på torvet.
Robert, du har været hjemløs her i Danmark i nogle år, og du har været hjemløs i Grækenland. Du har prøvet lidt af hver. Du har faktisk prøvet lidt mere end mange af os andre, der er på gaden. Hvordan synes du, det er at være hjemløs i Danmark? Og ja, København nu, hvor vi er. Når det kommer til at være på gaden, så synes jeg, at det er sgu meget rart, at vi begyndte at være gode ord for hinanden. Os, der er hjemløse. Os, der lever det lorteliv, vi lever. Men når det kommer til systemet, så bliver vi behandlet som... Ja, jeg vil ikke udtale det, fordi det er ikke særlig pænt, men vi bliver i hvert fald ikke behandlet, som vi burde. Og egentlig... Ja, ja, det kan vi jo ikke være herre over, de der lyde der. Vi er jo på gaden. Egentlig så... Så kan jeg egentlig ikke forstå, at de der sagesløse politikere, at de ikke engang kan finde ud af, at jo mere de hjælper os, jo mere hjælper de dem selv, fordi så længe der ikke er problemer på gaden, så er der ikke problemer for dem. For jeg sender dem. Ja, hallo, stop. Du må godt se, sige noget, men hvis det er et eller andet sladder eller noget, der, og noget med navn, så må du ikke. For det her kommer ud, og det er live. Er den okay? Man skal hjælpe de yngre. Man skal hjælpe de ældre menneskene. Jeg er over 50, men forstå en ting, sand og hysofobi. Man skal hjælpe de yngre. Og fuck røvslykkeri. Og fuck det. Vi kan for vi kan. Og vi er bedst, når vi er tilsammen. Så fuck det. Jeg skal høre musik, der er musik på staden. Hvem spiller? Det kan jeg ikke. Hvem er det? Okay, og... Dorte med Kæsen, og så kommer der 1, 2. Vi er næsten ude i en bid af tøsdrengene. Ja, faktisk. Vi er tøsdrengene, der kommer noget. Ja. Tøsdrengene, det må være politikerne, siden de ikke gider at hoppe til bolden og gøre en forskel. Du må ikke gå. Jeg har så meget med op. Ja, og så har vi jo mistet Gabi også. Melissa kendte jeg faktisk ikke, men trist at høre en, der tager livet af sig selv. Men vi mistede også Gabi. Vi har lavet en lille mindeting her. Ja, hun var en sej gadetøs, så det er sgu meget passende, at der sidder en tiger. Hun vil man godt kalde en gadetiger. Men jeg håber, hun er oppe hos Nolsen nu og har det fedt. Ære være hendes minde. Absolut også en af vores dejlige grønlandske indianere, som heller ikke har haft det for nemt, fordi de bliver behandlet som lort. Nu spørger Benny, hvad jeg laver. Jeg leder efter hobitter. Hvor fanden er min kone blevet af? Nej, det var ikke min kone, jeg mente stump. Han er så lille der, så han må løbe imellem brostenene her, og han er jo ikke til at finde. Nej, det er bare fis og en gammel joke. Benny vil gerne have nogle hjerter, så hjerter er tilbage. Giv lige Benny nogle hjerter, og så slutter vi snok af herfra. Det er fint nok, det kan jeg godt leve med. Så er jeg glad. Så er jeg glad, så frisk i aften. Er det godt? Er det godt, altså? Pas på jer selv, opfør ordentligt, og tænk over, hvad jeg laver. Tak. Slut herfra. Ja, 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 ja. Han bedte om 2 hjerter. Så meget af det. Ej. Hjerter har vi altid plads til. Husk nu, at verden er sindssyg, det har vi tolket, og kærlighed til folket. Der er også nogle gange, at kærlighed kan være noget mærkværdigt noget. Der kommer sgu ham, der introducerede mig for graffiti i Danmark. Wup, wup.
Jeg gider ikke engang nævne navnet, men det er simpelthen bare min dejlige gamle kammerat. Old schooler. Yes, jeg vil bare sige, at... ja, hvad var det, jeg ville sige? Nu forvirrede han mig. Fordi at det er jo min gamle mentor. Så bliver man forvirret jo. Men jeg kan sige, at min plade snart er klar. Og så er der ikke så meget der. Så skal vi ryge noget galar. Jeg vil sige, at verden er sindssyg. Det har vi sgu tolket. Derfor er vores budskab, og det vil det blive ved med, kærlighed til folket. Selvom kærlighed er noget mærkværdigt noget, for det er ikke alle, der kan tåle det. Hej Ole. Ja, det var skam lige Grønlands rap. Og hvis der er nogen af jer grønlandske venner og bekendte, der ser med her, del. Og kan I så ikke lige skrive bag linjen, hvad var det, han rappede? Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at mange af gadedrengene og gadekvinderne, de bliver svigtet af kommunen, de bliver svigtet af staten, og ikke nok med det, så svigter flaskeautomaten.